Og så ville man jo... Ja, ja. Nej. Men jeg vil straks stemme, at du vil give dem med. Helt pangen. Jeg er ikke vant til at være så tidlig. En tidlig forårsdag i 1988 mødtes en lille skare mennesker på Hestetorvet i Roskilde af Gustav Wied-selskabet med kongelig skuespiller Ebbe Rode i spidsen, som ville fejre digterens 130-års fødselsdag. Man startede dagen med at nedlægge en krans på sarkofagen og mindedes digteren med al hans lune og sarkasme. Skål! De skal lige være færdige med arbejdet. Ja, de har været der. Åh, det hjalp på det. Ja, det hjalp. Det hjalp, det gjorde det. Jo, det er første gang, jeg har drukket min krab. Senere på dagen skulle en byste af digteren afsløres med stor festivitas og med stor deltagelse af mange af byens indbyggere. Højdærede Gustav Janor og andet godt folk. Vi fejrer i dag et dobbelt jubelår. Digterens 130-års fødselsdag og var eget selskabs eksistens i 50 år. Det er lige siden selskabet start i 1938 været et stort ønske at sætte Gustav Wied et varigt minde i den by, han tilbragte sine bedste år i, og hvis kringelkroge han bedre end nogen har afdækket. Og nu står den her. Bysten af Gustav Wied stillet op midt i Roskilde på den plads, vi håber, at byen i en ikke alt for fjern fremtid vil døbe om til Gustav Wied plads.
I kan se, at vi har prøvet at forsøge. Bravo. Gustav Hvide Bode, da han flyttede til Roskilde i 1897, i en hel del år i Sankt Rusgade. Først i Sukkerhuset lige heroverfor. Siden rykkede han lidt længere ned af Rusgadebakken i Rodishøj. Det er det, der nu er blevet lavet til den katolske præstebolig, om Gustav Hvide Bode, så om det er en anden snak. Inden han i år 1900 flyttede ind i kastellet. Jeg synes derfor, der er god mening i den placering, vi har valgt over for Roskilde Museum, der samtidig rummer landets største Gustav Hvide samling, en samling, som vi håber, at vi snart kan flytte til en mindestue i kastellet. Og det er derved overdrager Gustav Hvide bysten til Roskilde, og især til deres borgere, vil jeg godt bede selskabets æresmedlem, skuespilleren Ebbe Rode, om at bistå mig lidt ved afsløringen. Vi håber, det lykkes. Vi har haft meget glæde af vores fortræffelige kongelige skuespiller Ebbe Rode, som er vores eneste æresmedlem, og så længe han lever, bliver der ikke flere. Han er her med ordet. Nu fik vi dig endelig, gamle ven. Du revser i samfundspløret. Hvor herligt omsider at slå igen og få dig grundigt afsløret. Borgmesteren, som nu har fået en flot gave, synes vi, og vil også knytte et par enkelte bemærkninger. Jeg ved ikke, om jeg må frembære borgerne og byens ydmyge tak for den gave, som Gustav Hvide-selskabet her har fået frem. Der tales meget om, at Roskilde mangler udsmykning. Men nu er der altså også nogen, der gør noget ved. Og når der var nogen, der gjorde noget ved, så følte vi altså også fra byens side, så måtte vi også, jeg vil ikke sige for en gang skyld, men i hvert fald også ved den lejlighed her, prøve at være hurtige. Når jeg står og kigger her, så kan jeg se, at udover det at skænke byen en byste, så forsøger man også at være besætter. Man er jo ved at besætte en del af gadeforløbet her til Gustav Hvide Plads. Og det vil jeg til gengæld sige, det tager jeg ikke lov, om det bliver tilfældet. Men vi må jo tage det til alvorlig overvejelse. Så vil jeg også godt ønske Gustav Hvide-selskabet tillykke med de 50 år. Vi slutter af med et stort musiknummer. Det er skrevet af en fortræffelig roskildenser, Jens Clausen Johansen. Han er lige død, men har været medlem af Gustav Hvide-selskabet og skrevet en march, der hedder Gustav Hvides march. Værsgo.
Efter en god og grundig afsløring gik en hver til sit, efter at man havde beskuet og befølt lysten. Gustav Hvids selskabet samlede senere til et stort ædebille på byens fornemme hotel, helt i stil med Gustav Hvids rum. Den byste, som blev opsat i 1988, og det er vel et meget centralt sted at starte, når man skal gå i Gustav Hvids fodspor. Den havde en interessant, har en interessant historie, som Gustav Hvids selskabets æresmedlem Ernst Bavold vil fortælle lidt om. I mange år vidste vi, at der fandt en byste af Gustav Hvid. Vi havde fotografi, der viser Gustav Hvid hos Elise Brandes, som har lavet selve skulpturen, eller bysten. Vi fik en gammel Roskilde-journalist Havgård til at efterlyse den på bagsiden af politiet. Og det gav det spændende resultat, da der sig for Georg Dedigen rettede henvendt sig selv, den vidste han skal komme, hvor var. Vi var drabeligt spændt ind, så han fortalte, at den befandt sig i sanden i Oslo. Slægtningen i Norge havde den byste. Det lykkedes os så at få den fragtet hjem, den oprindelige havde af sten, af hugget sten. Og så fik vi den støbt op i bronze. Selve skulpturen er lavet af Elise Brandes, der var gift med den bekendte Edvard Brandes. Det var ham, der i øvrigt også blev sat i fængsel for utugtige skrifter, ligesom Gustav Hvid, så det havde de i hvert fald til fælles. Og der var måske en lidt andre herre, hun var ung og begavet en pige på 34 år dengang, og hun skabte denne byste. I øvrigt har man lavet forskellige andre byster, nemlig af blandt andet Holger Drachmann og af Bindsbøl, to af Gustav Hvids gode venner, som også er mindet nede i jeres egen mindmål. Gustav Hvid debuterer jo i Roskilde i 1897. Der flytter han ind her i proprietær Olsens pæne ejendom på Olsgadebakken. Og her boede han oppe på kvisten med kone og to børn. Og der har nok også været en tjenestepige eller et par stykker. Og for at mindes det, så har vi i 1998 med støtte fra BG Bank fået opsat en tavle, hvor der står her boede og skrev Gustav Hvid 1897 til 1900. Det var nogle af de bøger, som er mest kendt i Hvids navn. Der er skrevet her blandt andet Slægten og de fire satyrspil af Gejstlighed, Borger og Bonde. Og den allermest kendte af dem, Livsens Ondskab, er skrevet her i bygningen. Det var ved en minderig forestilling den 12. august 1998, at mindestenen her blev afsløret med velvilje også fra menighedsrådet ved kirken, den katolske kirke, og det var en af kirkens tjenestemænd, broder Theodor, der foretog afsløringen iført fuldt ornat. Men det forlyder, at han flyttede ind her i september, og det er også korrekt, men Gustav han kom her først en måned efter, fordi han havde foruden støj, havde han også flytninger.
Så flytningen, den forestod fru Hvid og tjenestefolk. Manglende interesse i støj, hvis jeg var udtrykt det sådan. På kastellet var alle dørene beklædt med læder for, at når dørene gik i, måtte de ikke genere Gustav Hvid, når han skrev. Og en af hans problemer ved at bo her var, at der boede en hane, der galede hver morgen. Børnene over fra skolen larmede, og det værste var sent på natten, hvor Gustav Hvid skrev, så vendte de druknede hjem nede fra den vidunderlige restaurant, der hed Trægården, der lå længere nede af Husgadeparken. Den er desværre nu nedlagt, der var i mange år i byen og festlige sommerrevyer. Ja, her står vi så ved Gustav Hvids mindelund. En lund, der begyndte at indrette i 1908. Det er en mærkelig ting. Gustav Hvid havde at gå til begravelser, men her satte han mindestøtter i alt 36 for nogle af sine bedste venner og kammerater gennem årene. Det er de skuespillere, det er forfattere, kendte personligheder fra datiden. Indskriften ved indgangen ser det mærkeligt ud. Men da I skrev baglæns med sådan lidt runeagtig skrift, og umiddelbart ser det uforståeligt ud, men der står pris ingen lykkelig, før han er død. Og det er typisk for Gustav Hvid, som vi også sendt to sig af liv til sidst, at man skal ikke rose nogen. Man skal ikke glæde sig, før man er død. Hvis vi går lidt indenfor, kan vi kigge på et par enkelte af dem, og måske tage en lille historie om hver af dem. Står her så navnet Jens Petersen, som er vist måske bedste ven og medforfatter. Sammen skrev de vel nok det skuespil, som Gustav Hvid tjente flest penge på, nemlig Første Violin. Jens Petersen var jurist og blev kaldt overretten. Han drev jo aldrig sagførervirksomhed og var egentlig en lyddogen kan, men samtidig en gravsenior. Han flyttede på et tidspunkt efter at have været redaktør på Københavnerne, et spansk blad, så flyttede han til Berlin, og sammen med Gustav Hvid skrev han så sit skuespil. Han havde også opført Atalanter, eller Når piger har penge, og han havde en god replikkunst, som når man hører først eller ser første violin, skal man være klar over, at en hel del af replikkerne utvivlsomt er Jens Petersen og ikke Gustav Hvid. Han hørte også til de glade dage på Bangsbo, men døde tidligt i 1902 efter sigende af tyfus. Ja, hver af disse stener gemmer jo livsskæbne, som jeg i øvrigt har fortalt om i en bog, Gustav Hvid og Kastellets mindelund, som udkom for nogle år siden, og hvor interesserede kan læse om skæbnerne bag hver af disse steler. Der er kun plads til at fremhæve to af dem, nemlig Mads Mygdal og Tage Algren Ussing. Det var Gustav Hvids to gode venner fra studietiden. Det lykkedes jo først Gustav Hvid i København, efter at have dumpet to gange til studentereksamen og bestod studentereksamen. Og det var hans to studiekammerater undervejs. Mads Mygdal var søn af den kendte politiker Mads Mygdal, og han studerede samfundsvidenskab ved universitetet, før det egentlig var opfundet. Han skrev nogle spændende bøger, men om økonomi. Men var lidt af en fast fusentast, og men en spændende fyr, som aldrig stod igennem med sine værker, og var meget tungsindig. Han endte på Sankt Hans Hospital, hvor han var indlagt i 1896, som der står her. Til gengæld døde han først 30 år efter.
da han blev indlagt på sig, han sagde, nu siger jeg ikke mere. Og han tog i 30 år, uden at sige et ord. Den anden af hans venner var taget Alkring Ussing, som var klart Mads Mygdals diametrale modsætning. Han var en lykkelig ung jurist, munter og glad, og besøgte Gustav Hvid og kom meget tæt sammen. Vi har en lang brevveksling mellem Gustav Hvid og Tage Alkring Ussing. Han døde desværre tidligt af tuberkulose, og der er en spændende og en rørende beskrivelse af Gustav Hvids sidste besøg hos Alkring Ussing. I 1898 havde Gustav Hvid anskaffet sig en stor grund uden for det egentlige Roskilde bymidte. Og han fik så tegnet sammen med en eller tegnet selv sammen med en slægtning, Eilert Lassen, tegnede han huset vi står foran. Som sagt var det i 1898, og byggeriet påbegyndtes umiddelbart efter tegningerne var færdige, men på grund af nogle problemer på arbejdsmarkedet, nogle problemer der førte frem til hovedaftalen af 1899, der gav arbejderne ret til at organisere sig og gav arbejdsgiveren ret til at lede og fordele arbejdet. Der blev jo nogle strejker og nogle lockouter, og det udsatte bygningens færdiggørelse. Så først den sidste, som der står, den sidste i august 1900, flyttede Gustav Hvid ind i kastellet, som vi ser det nu. Nu er det godt nok forøget med en del tilbygning. Bygningen hed oprindelig Rolykke. Efter det sted, Gustav Hvid havde boet i Sæby, men en sommerdag i 1901 kommer forfatteren Walter Christmas på besøg, og han kan så ikke finde familien her, og de sidder og drikker te i et eller andet sted i den store have, og så siger Walter Christmas, så siger han, nu har jeg gået det hele kastel rundt, og så sidder I her. Der var navnet, sagde Gustav. De første breve, han sender fra bygningen her efter navngivningen, der står der kastelet med kun et L. Men Gustav har altid haft en sådan lidt fri forhold til staveområdet. Bygningen bestod oprindeligt kun af en enkelt bygning, men er så senere blevet udvidet dels af Gustav, og dels af de senere beboere og senere ejere. Der findes et billede af enkesædet, hvor foran enkesædet står Gustav Hvids svigermor, og der står enkedronningen i morgensol. Ja, placeringen af kastellet var valgt med omhu. Den skulle ligge imellem domkirken og Sankt Hans, for som Gustav Hvid sagde, et af stederne skal man jo ende. Vi står nu her i Gustav Hvids bogbinderværksted, hvor han fremstillede nogle af de ganske ualmindelige, rejsesfulde indbindinger, som han præsterede. Det var ikke engang, fordi han ikke vidste, hvordan han skulle gøre det, fordi han havde en erfaren bogbindermester Holm til at lære sig at binde bøger ind. Når jeg præsiderer, om jeg så må sige, som formand for Gustav Hvid-selskabet, så har jeg altid med mig et lille minde fra det gamle kastel. Og i forbindelse med renoveringen var der blevet skiftet nogle vinduer ud, og jeg fandt under et besøg hernede, fandt jeg sådan en haspe fra en af vinduerne, og jeg kan se her, at det er den originale haspe fra Gustav Hvids tid. Gustav Hvid fik selv lavet et monogram, som han fik placeret på gavlen af kastellet. Og opmærksomme kiggere vil se, at det er det samme monogram, som Gustav Hvid-selskabet bruger til selskabets medlemmer. Han boede her i 3 måneder i det, der nu hedder Libesgård, der jo inden det blev museum også havde været soldater hjem og forskellige andre ting. Vi befinder os nu i Roskilde Museums udstilling af Gustav Hvid-effekter. Roskilde Museum har siden midten af 50'erne
samlet ting og sager, der har tilhørt eller har tilknytning til Gustav Wied. Det er først og fremmest og startende med det meget smukke billede af Gustav Wied, som Michael Anker har malet. Så er det ting fra Gustav Wieds hjem. Herudover den har skrevet, indbundet eller på anden måde haft berøring med. Og så fornemmest af måske af det hele er nogle eksempler på de fotografier, som Gustav Wied tog i perioden fra 1901. Roskilde Museum har langt den største samling af disse fotografier, som udmærker sig ved næsten alle sammen at være forsynet med Gustav Wieds signatur og med hans beskrivelse af motivet. Næsten aldrig står der, hvem det er, det forestiller, men det var ikke nødvendigt for Gustav Wied, men det vil en eftertid jo sandsynligvis sætte pris på. Vi står så ved montren, som Roskilde Museum har valgt at udstille, og den er sammensat af mest af to ting, to slags ting. Den ene slags ting, den viser Gustav Wieds meget og hans families meget forfinede smag, og er eksempler på noget af det ypperste, der er lavet inden for porcelæn, inden for glaskunst og så videre. Det er den ene del. Den anden del, det er alt det, jeg plejer at kalde lortet, der viser, hvordan han også så på det groteske. Der er nogle skrækkelige hunde, der er nogle skrækkelige katte, som han selv har snittet, og så er der, for det ikke skal være løgn, en cigaret eller cigar, etui eller futural af ægte menneskelæder. Det var sådan noget, Gustav Wied satte pris på også at have i sit hjem. Nu er vi så her på Gustav Wieds sidste hvilested, hans gravsted på Gråbrødre Kirkegård, lige over for jernbanestationen i Roskilde. Han havde ejet gravstedet siden 1903, men først i 1910 blev først Gustav Wieds mor, så Gustav Wieds far, og så endelig Gustav Wied selv gravsat her efter selvmordet i den 24. oktober 1914. Og senere er Gustav Wieds enke, Alice Tytæng, gravsat her. Graven hører til en af de grave, som det offentlige vedligeholder nu. Det er sket efter nogle ændringer i lovgivningen om gravsted.